Rodrigo, det bliver til 1-0 sejr på hjemmebane, sæsonens første hjemmebanesejr. Du scorer det ene mål. Hvordan vil du beskrive den her kamp? Jamen, det var en rigtig god kamp. Vi styrer første halvleg fuldstændig og spiller måske det bedste, vi har gjort, mens jeg har været her i hvert fald. Så høj klasse, helt hot. Og det blev til et nederlag på hjemmebane mod HB Køge sidst. Nu går vi ud og vinder og fortsætter den stime, vi ligesom lige har lavet på udebane. Hvad er det, vi har forbedret frem mod den her kamp? Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg tror ikke, der er sket så mange ændringer. Det er jo bare en ofte mod Køge. Det var generelt en rigtig lortekamp, så det var dejligt, vi fik rejst os i dag. Så der er ikke så meget at sige til det. Hvad betyder det for dig personligt at score det her mål, som afgør kampen? Det er altid dejligt. Det giver en masse selvtillid at få scoret. Og især her på hjemmebane, så er det dejligt at få vist hjemmefansene, at man også kan score mål. Og for resten af holdet, hvad betyder det for truppen, at I får den her sejr og rykker lidt længere op i tabellen? Det betyder også selvfølgelig en masse. Altså, 3 point er sindssygt vigtigt, når vi ligger dernede. Og ja, der er vel en 6-7 hold, der ligger med i bundkampen, så lige så snart man begynder at vinde kamp, så rykker man også op i tabellen. Så det er selvfølgelig pisse vigtigt. Og nu venter der en svær udkamp mod AGF, et af de hold, som rigtig gerne vil rykke op, ligesom Vendsyssel havde en målsætning om. Hvordan skal vi gribe den kamp an? Jamen, det er jo egentlig lidt en fri kamp nu, fordi vi har hentet 9 point her i de 4 første kampe, så kan vi gå hen og nyde kampen mod AGF. Dejlig stadion og stor klub at komme hen og møde, så kan vi egentlig kun vende derhen, som jeg ser det.